Oh yeah. Sådan. Ja, det må gå her. Det er mig. Og jeg er rigtig lækker. Og det er bare så fedt det. Yeah. Hvilken vej? Den vej. Nå. Nej. What the fuck? Oh my freaking god. Oh my god. Du er grim. Min gud. Du er gammel, og jeg bærer dig ingen duel. Nej. Jeg har ikke gjort dig noget. Hvorfor gør du mig noget? Jeg bærer dig. Ikke gør mig noget. Haha, taber. Du er så en taber. Haha. En sten. Hvad fanden laver du her? Tal dog til mig. Kan du ikke finde ud af at snakke? Måske bare en bøsserøv. Nah. Du må ikke have noget. No. Jeg vil en duel med dig. Nej, ikke mig. Hvorfor mig? Hold det der fuld hvor? Haha, idiot. Taber. Du må ikke gøre mig noget. Hvorfor? Jeg vil ikke duel. Lad det lidt lumsk her. Jump! Fisk. Jeg kan ikke svømme. Har du et spørgsmål? Hvorfor et spørgsmål? Hvad? Nå. Så er der mere fisk til mig. Jeg kan komme ud til lige. Jeg kan se igennem mine øjne. Ja. Hvad er vi dumme mennesker? Hvad vil du til mig for, idiot? Er du en idiot? Nej. Mere tøj. Gratis tøj. Det koster en 10 per styk. Gratis. Please. Må du gå. Fuck dig. Legetøj. Yeah. Stå stille. Stå stille. What do you want? Everything. Want some eat. Hvad sælger du? Blomster. Ja, må du købe? Nej. Så må du gå. Spæsser. Løb. Hvorfor løber du? Hvorfor? Der! Du må gøre mig noget. Junk. Jeg nød kan lege sig med fisk. En krabbe! Vil I se mine evner? Yeah. Så mange evner. Hey yo, Captain Jack. Hey yo, Captain Jack. Bring me back to the railroad track.